Jeg ved ikke hvad. Nu er det gået for sindssygt. Det er warm-up day. Og jeg har fået de øl, jeg skal drikke i dag. Jeg har også fået det vodka, jeg skal drikke i dag. Jeg har fået det hele. Og så tager jeg til body count. Så filmer jeg lidt der. Og så jeg tabte min telefon. Jeg mistede telefonen, så er der en eller anden mand, der er den hvid og sådan noget. Ja, det er den. Så spiller han i Suffocation. Han skal spille 2 timer efter eller sådan noget. Det er for sindssygt. Det pisser ned. Og man er bare ligeglad. Body count, mand. Fuck, hvor var det fedt. Hold kæft, var det fedt. Det er bare genialt. Så nu, jeg ved ikke hvad. Jeg går lige herop, og så får jeg lidt mad og et eller andet, så går jeg hjem og sover, mand. Jeg er gennemvåd. Jeg er gennem fucking våd. Det var ikke meningen, det skulle regne en dag. Meningen var, at det skulle være en god dag. Men det er jo kraftigt den fucking fedeste dag. Ice-Tea, mand. Og så, du ved, moshpitten. Den er bare fantastisk. Manden siger, og så går det bare nok. Ja, fedt nok. Fedt nok. Og det er bare warm-up day. Men body count, det var jo det var en must. Det var selvfølgelig. Altså, fuck, mand. Det er simpelthen så hårdt, det her. Det er simpelthen så hårdt. Jeg har drukket så mange bajer, jeg kan klare det ikke mere. Så, men altså, vi ses. Boys and girls.